Velkommen til denne tekniske guide om Dyson SV26. Vi er Kelatos Informatica, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi se på et almindeligt problem med Dyson SV26, hvor den ikke suger ordentligt. Dette kan skyldes tilstoppede filtre, snavs i slangen eller endda problemer med motoren. Hvis problemet ikke løses hurtigt, kan det føre til yderligere skader på enheden, hvilket kan være dyrt at reparere. For at udføre denne reparation skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flad kronerugetrækker, en ren klud, en støvsugerbørste og eventuelt en ny filterpakke. Før vi går i gang, skal vi sørge for at slukke for enheden og tage stikket ud af stikkontakten for din sikkerhed. Start med at åbne støvsugeren ved at fjerne de S-kroneruger, der holder låget på plads. Brug stjernes kronerugetrækkeren og vær forsigtig, så du ikke beskadiger plastikken. Når låget er fjernet, kan du se ind i maskinen. Det næste S-kronerit er at lokalisere det filter, som sandsynligvis er tilstoppet. Det er normalt placeret i nærheden af motoren. Tag det forsigtigt ud og sørg for at notere, hvordan det sidder, så du nemt kan sætte det tilbage. Hvis filteret er snavset, skal det rengøres med en klud eller udskiftes med en ny. Når filteret er taget ud, skal du også kontrollere slangen for snavs og blokeringer. Brug støvsugerbørsten til at rense slangen grundigt. Når du har renset og kontrolleret alt, skal du sætte filteret tilbage. Husk at placere det rigtigt. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er samlet igen, skal du sørge for, at alle S-kroneruer er strammet ordentligt og at låget sidder korrekt. Tænd for enheden og test, om den suger ordentligt nu. For at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefales det at rengøre filteret regelmæssigt og kontrollere slangen for blokeringer en gang om måneden. Sørg også for at bruge din Dyson på de rigtige overflader. Undgå at suge store genstande op. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.